Velkommen til Klintebær News. I dag har vi et indlæg fra Grøn Linje og en debat, der handler om at stå sammen på skolen. Nu giver jeg ordet videre til vores reporter fra Grøn Linje. Velkommen til Grøn Linje. Jeg vil fortælle om vores 4 værksteder. Vi har et dyrehold, hvor man skal passe dyrene. Og vi har et havehold, hvor vi ordner haven. Og så har vi maskinhuset, hvor vi laver maskiner. Og så har vi et køkkenhold, hvor vi laver mad, og hvor vi nogle gange sidder og spiser. Velkommen til maskinhuset. Her der laver vi f.eks. vores campingvogn, vi er i gang med, og vi reparerer maskiner, og vi er i gang med at lave noget til jul, sådan en kælk, og vi arbejder hele tiden, og vi elsker at bruge maskiner. Vi har 2 lærere. Vi har en, der hedder Jens, han er hernede mandag og tirsdag, og torsdag og fredag. Og fra onsdag der har vi en, der hedder Jens Erik. Der er nogle elever, de kan bedst lide at ordne vores havetraktor og køre rundt på havetraktor, og der er nogle, de kan bedst lide at lave campingvogn, og der er nogle, de elsker bare at lave cykler. Det er lidt forskelligt. Jo, traktorer laver vi ikke selv, men vi prøver at lave de små og øve os på dem. Og så har vi også vores kaniner. Vi har 2 mødre og 1 far, og så har vi 10-17 kaninunger, og dem skal vi så slagte her til foråret. Og så har vi også høns, og hønsene, dem er vi ved at gøre tamme. Det vil sige, at vi håndfodrer dem, og vi gør rigtig, rigtig meget ud af det for at få dem tamme. Vi har får. Fårene, dem slagter vi. Vi har slagtet 4 får i år, og vi har 5 tilbage. Hunderne, de vil jo gerne have børn, eller hvad man kan sige, lam. Det her, det er vores kolonihave. Det er her, hvor vi laver grøntsager til vores køkken. Når vi er i køkkenet, så har vi en lærer, der hedder Hanne. Hun giver os tips til, hvad vi skal lave i dag. Vi får et papir, og så skal vi lave det, der står på. Og Hanne, hun har et køkkenhold til 1 gang i ugen om aftenen, hvor man selv skal lave det mad, man kan spise. Og de laver rigtig, rigtig meget mad herover, og de har faktisk dansk inde i det også, når de sidder og læser en opskrift. Tak til vores reporter fra Grøn Linje. Nu går vi videre til debatten, der handler om at sove sammen på skolen. Hej Anna. Hej. Hvorfor må vi ikke sove sammen? Fordi de er bange for, at der er sex på skolen. Hvorfor må vi ikke bolle eller lege sammen? De vil jo egentlig bare det bedste for os. Hvorfor må vi godt sove sammen, når vi er på lejr? Fordi der er flere lærere, der holder øje med os. Når vi ligger og putter uden dyne? Det ene kan faktisk være til det andet. Når vi ligger og putter med dyne? Så kan de ikke se, hvad der vi laver. At lærerne viser tillid til, at vi godt kan overholde det. Det er fordi, der er nogen på skolen, der ikke er gamle nok. Her på skolen sover piger og piger sammen, og det samme med drengene. Der kan man også blive uvenner. Og hvad nu, at de er de samme køn? Så kan man godt føle sig lidt presset. Tak for det. Tak fordi I så med. I næste uge får I mere fra Klintebær News.